er vist noget galt her. Lukas! Hej. Kigger du lige ind et øjeblik? Hvad er det for noget? Hvad er det, der er sket? Ja, det kan jeg ikke sige. Måske det bedste, at du tager fri et par dage, ikke? Så kan vi få det her på plads sådan stille og roligt. Nå, hvad har hun nu fundet på, den lille bandit? Hvad de siger? Jeg kender min lille pige, og hun lyver ikke. Det har hun aldrig nogensinde gjort. Så hvorfor skulle hun leve nu? Sindssygt, eller hvad? Hvis du har rørt min lille datter, så får du en kugle lige i panden. Har du på at smøre med hjul? Til ringer sagde jeg, at der er skidt alt muligt klam nede i børnehaven. Du skal ikke høre på, hvad de siger, Magnus. Det er min bedste mænds datter, det ved du godt, ikke? Jeg tog på børnene, Lukas, det har jeg altid gjort. Men for helvede, du har ikke gjort noget. Det er dem, der er blevet syge i hovedet. Kan du så ikke hele tiden sige, at han ikke skal handle her mere, og han skal heller ikke blive dig om? Vil du sige noget til mig? Hold op, Lukas! Helt byen står